Frem på venstre, sparker på højre, tilbage på højre, sparker på venstre. Jeg har danset med deltagerne her på messen. Starter og slutter hver dag med at danse lidt Charleston-dans. Som sådan en lille energizer for at ryste morgentrætheden af sig. Eller at lade alle indtrykkende bundfældelser komme lidt ned i kroppen. Eller komme ud et sted, hvor I synes, der er rart at være. Komme lidt væk fra arbejdet, hvis der er noget, der går jer på, eller noget, der driller. Så synes jeg rigtig tit, det der med at få brugt sanserne til noget andet, det gør, man får et perspektiv og nogle gode idéer. Det kunne for eksempel være at lave en lille danse-energizer. Jamen, jeg kan lige vise jer et lille trin. Så I træder frem på venstre, sparker på højre, tilbage på højre, sparker på venstre. Frem, spark, tilbage, spark, frem, spark, tilbage, spark. Og så skal man gerne have sådan lidt rytme på. Så hvis du filmer op, skal man gerne have sådan lidt rytme her i kroppen imens. En lille hoppebold, som man bliver helt glad i hovedet af, mens man laver sin Charleston-trin. Jeg er jo selvstændig, fordi at dansen bare er den vildeste energikilde i mit liv, og det vil jeg gerne have mere i mit eget liv, og det vil jeg også have mere i alle andres liv. Og jeg målretter særligt mine produkter til folk, der ikke normalt går til dans, fordi jeg vil rigtig gerne dele alle de glæder, jeg oplever i dansen med andre mennesker. Og det er både noget med at skabe relationer til andre, og det er også noget med at få energi og idéer ud af det kropslige. Ja.